Hej twerklings og booty lovers. Det nummer et mest stillede spørgsmål i samtykkedebatten er: betyder samtykke, at man skal skrive under på en skriftlig kontrakt, hver gang man skal have sex? Åh nej, selvfølgelig gør det ikke det. Men hvis du tror det, så skal du ikke være ked af det, for det tror vores ligestillingsminister også. Men faktisk er samtykke præcis det modsatte af en skriftlig kontrakt. Fordi det, der sker med en skriftlig kontrakt, det er, at nogle parter mødes og forhandler nogle ting, de gerne vil have. Så skriver de under på den her kontrakt, og så er parterne forpligtet til at levere de her ting. Hvorimod samtykke jo betyder, at du på hvilket som helst tidspunkt kan mærke efter i dig selv og sige, det her, det er ikke lige mig. Og så siger du stop, og så stopper det. Fordi du netop ikke er forpligtet til noget som helst, du ikke har lyst til. Og faktisk er samtykke slet ikke så besværligt, som det bliver gjort til i hele den her debat. Fordi samtykke betyder egentlig bare, at du har et empatisk fokus. Altså, den empati, som du hele tiden har, når du går rundt i hverdagen med alle dine medmennesker, tager du selvfølgelig med ind i soveværelset, når du skal have sex med nogen. Samtykke betyder nemlig ikke, at din partner skal råbe nej, nej, nej ind i hovedet på dig, før du stopper. Samtykke betyder, at du har et ansvar for at tjekke, at der er ja, ja, ja hos din partner med de ting, du gør. Og det kan selvfølgelig være noget, man taler om, eller det kan være noget, man viser med sin krop. Men lige meget hvad, så er det bare rigtig vigtigt, at der er samtykke, fordi ellers er der ikke sex. Til gengæld kan vi lige aflive myten om, at samtykke i hvert fald ikke er en skriftlig kontrakt. Booty love herfra.